Hold kæft, en katastrofe, mand. Ja, det er jo ikke godt nok. Jeg sidder i dag sammen med Nicolas Dyr, og vi skal gætte startopstillingen og bænken fra den seneste kamp, vi havde mod FCK på et fyldt MTV Arena. Jamen, jeg har den første jo, og det er sidste skanse. Jesper Hansen. Okay, det er rigtigt. Så gætter jeg på... Det var tidligt. Kvjatchenko. The captain. Så kan jeg jo sige vores alle sammen, Alexander Scholz. Så vil jeg bevæge mig lidt længere op på banen og måske gætte på en, en Anders Dreyer på højre kanten. Forkert. Det var tidligt, mand. Ej. Så siger jeg Evander Ferreira. Ja, men så god nok. Har vi der en mand ved siden af ham, Frank Onyeka. Så er du presset, hva'? Så kan jeg bare sige Zoe Kappe. Den højre bak. Er det ikke ja, en Joel Andersson, siger jeg. Så er der en mand. Så er det lige før, jeg tør at se undertegnet på venstre bak. Nicolas Dyr, spiller du godt nok den? Ja, jeg spiller godt nok den. Det er også fedt, at jeg har fundet en opstilling, hvor han spiller. Ja. Op mod hovedet. Hvem har du foran dig? Jeg har faktisk... Du har ikke... Ja, det giver faktisk... Åh, det ved faktisk godt. Ja, jeg ved det også godt, nemlig. Jeg siger... Eivor Mabil. Nu er jeg kommet her foran. Nå, han ligger på højre kanten. Jeg har nemlig Michael Andersson foran mig. Det er rigtigt. Han ligger derinde. Ja, jeg er slet ikke tvivl. Jeg er 100% sikker. Ja. I Vikheim. Ej, skal jeg bare sige, hvem der er? Nej, du kan da ej. Jamen, du har, jeg har også ikke helt væk, jo. Jeg kan gætte efter. Du har lige sagt Vikheim. Jeg har da ikke sagt Vikheim. Jeg resonerer bare. Okay, så tager jeg til. Jamen, jeg kan også gætte på bænken, ikke? Jo, vi kan heller ikke på bænken. Jeg siger Emiliano Marcondes. Han rammer overliggeren med et hovedstød. Så siger jeg Mikkel Andersen. Ah, den kan der også taget. Det er ærgerligt, hva'? Men jeg selv ligger derude. Ja, jeg overlever til dig. Jens Lyskjøst. Fuck, mand. Det er den, jeg lige havde. Ah, det er vigtigt. Ja. Jeg kan ikke huske, om jeg selv er på bænken. Ja, så må du lige tage chancen. Nej, det gider jeg sgu ikke. Så må du sige mig, hvis det er. Ja. Men hvis jeg siger Drejer nu... Han... Ja, det er ikke Drejer, så havde du... Ja, så havde den gået over på bænken. Ja, ja. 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 Det gider jeg heller ikke. Oh. Det er svært. Ja. Simon Ayo Okosun. Så er det lige før, jeg skal stoppe, jo. Altså. Stort tillykke med... Ja, tak. Det var jo skide god til mig. Hvordan er det... Tillykke med den. Til at huske det her hold. Jamen, det kommer egentlig ikke så meget bag på mig. Det havde jeg forestillet mig, inden jeg gik ind til det her modgås. Er det fordi, jeg tror, du har en fordel, fordi du startede ind? Ja, det er en lille fordel, ikke? Nej, jeg tænkte bare, jeg var lidt skarpere på sådan noget her. En gås, faktisk. Det er det jo ikke. Jo. Men altså, vi kan godt lige tage de sidste ud på bænken, fordi der er faktisk det, der er en, det vil nok blive fordel, gås. Det var du er sikker selv på. Ja, 100%. Ej, og han siger endda inden. Ja, virkelig ikke. Altså, for sæt. Jeg har ikke gjort meget væsen af mig så i den kamp. Du kommer simpelthen ind. Det er det for mig. Ej, det er jo helt væk, så jo. Ej, det er ikke super. Det er meget dog. Nebulaisen. Det har man altså ikke gældet på. Hold kæft, mand. Det er skidt, mand. Det er alle vores venner. Hold kæft, en katastrofe, mand. Ja, det er jo ikke godt nok. Kæft, du er skarpt. Ja, selvfølgelig. Det er det, sagde. Ja, den får du, dyr. Ja, den får jeg. Suveræn, den der. Ja. Tillykke med det. Ja, tak.